Velkommen til Posthuset Horsens. Den her dag, den er helt særlig for os, min mand og jeg. Vi har glædet os, siden vi fik ideen for cirka et år siden, og stod ved et hus, som vi havde mange planer med, og alligevel ikke rigtig nogle konkrete planer med. Og så sidder min mand en aften, og jeg farer rundt, som jeg plejer, lægger tøj sammen, og hvad man ellers gør. Og så siger min mand, hvad er der egentlig noget street food i Horsens? Det ved jeg ikke, sagde jeg så, men det kan man med Google. Så det gjorde han, og det var der ikke. Der var ikke street food i Horsens. Og så havde vi den her helt utrolige bygning, som vi så tænkte, så skal det være street food. Vi startede med selvfølgelig at tænke i container og hvad man ellers har set andre steder. Det har ændret sig utrolig mange gange siden. Godt hjulpet af nogle gode input, vi har fået fra alle sider. Og vi ender nu med at stå her i de her rigtig fine, gamle, historiske lokaler, hvor folk har mødtes lørdag formiddag for at betale girokort og købe frimærker eller hente post hver morgen eller sende en pakke eller købe julefrimærker eller hvad hedder det, julemærker eller hvad vi nu har brugt posthusene til i gamle dage. Fordi sådan er det bare ikke mere, og derfor så var det her hus også ikke rigtig et sted, man kunne bruge som posthus og det, der var engang. Så vi synes, det er fedt, at nu kan vi mødes omkring fællesskab med mad og hygge. Og vi har været super heldige med, at rigtig mange restauratører og madentusiaster, som ikke er restauratører, men som bare er gode til at lave mad, og kommer måske fra et fjernt land og er kommet til Danmark, at de har lyst til at dele deres madkultur med os, og at de har lyst til at være med i det her hus. Så jeg har simpelthen lyst til at råbe hurra. Hurra for vores madbrugere, der kommer fra nær og fjern og har valgt at være en del af det her koncept. Det I ser i dag, det er ikke der, vi ender. Vi har mange planer. Så bliv ved med at komme. Bliv ved med at udfordre os. Kom med gode idéer. Vi er altid åbne. Vi har kontor ovenpå. Der har jeg en fantastisk stab på 6 medarbejdere allerede. Og vi er simpelthen klar og åbne til at tage en dialog om alt det, der måtte være. Vi håber selvfølgelig, at alle føler sig velkommen her. Vi håber, at vi kan finde ud af det med hinanden i fred og fordragelighed og i bedst lag. Og at man simpelthen har lyst til at komme tilbage. Det sidste, jeg vil sige, det er velkommen til alle sammen, men især er vi heldige, at Per Sørensen, vores borgmester, har taget sig tiden til at komme. Men inden borgmesteren kravler herop til mig, så vil jeg rigtig gerne, at vi råber hurra for det her hus og for hinanden. 3 gange, korte og langt. Er I med på det? Okay. Hurra! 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 Og det lange. Hurra! Men det er første gang i mit liv, at jeg skal åbne et streetfoodmarked. Og når jeg så tænker på, at jeg fik lov til at være herinde for cirka 6 måneder siden, så bygningen, og så tænkte jeg, hold da op, der er lang vej nu. Og så ved jeg godt, at man ikke er færdig med alle planerne lige nu. Der er faktisk meget mere på vej ovenpå, og på taget der også. Så synes jeg, det er ganske imponerende at se, hvordan I har lykkes med at få de her lokaler til at være noget andet end det, end hver
der er født i Horsens, skal huske, og rigtig mange andre, nemlig Posthuset. Den bygning, der alle kender, alle har været i på et eller andet tidspunkt, er nu lavet om til noget af det fedeste, nemlig streetfoodmarked. Og så er det sådan, at jeg kan høre, at Carina og Carsten, de har rosen masser af de her dygtige medarbejdere, Francisco, der også står her. Men virkeligheden er jo, at der er nogen, der skal gå forrest og tænke tanken. Der er også nogen, der skal være risikovillige med kapital, altså penge. Det lader sig simpelthen ikke gøre, det er sådan noget, at man tager en chance. Så jeg synes jo, der er nogen, der fortjener en hånd i dag også. Fordi vi har ventet på streetfoodmarked i Horsens i mange år, og nu har vi det. Så jeg synes, I skal give Carsten og Carina en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd. Jeg elsker mad. Det er bare for at sige som det er. Det kan man ikke se på mig, det ved jeg godt. Så vil jeg bare sige, at jeg bliver en kunde, der kommer tit og ofte, og borgmester må ikke have nogen fra favoritstad, så det har jeg ikke. Men jeg kommer til at være en meget, meget stor kunde hernede, på alle måder. Og jeg kommer til at elske at være her, fordi jeg synes, det er det mest fedeste hus, vi har set i mange år i vores kommune, som supplerer alt det andet, der er på mad. Så tillykke med stedet, og held og lykke med det, og jeg er sikker på, at alle i kommunen og dem, der bor uden for kommunen, de vil valgfra dig til. Endnu en gang tak for ordet.